Jeg kan jo se, at politiet spiller CS og live på Twitch. Ha? Ja, man kan sige, vi har mange forskellige formål her. Iker? Det kunne også være, I har nogle tips. Politiets online-patrulje, vi er en ny sektion under NSK. Er det Nordsjælland, et eller andet sjovt? Eller hvad er det, der startede op den 1.4. Vi har fokus på online-stedværelse, vi er derfor også på Twitch, hvor vi vil lave forskellige gaming-events. Hallo? Goddag, goddag. Hvad så, boys? Hvad så? Skal vi lige have easy tag med, så tager vi lige en femmands? Det er plus. Jamen, det er så fint, du inviter bare easy tag også, så er det rigtig smøf rundt. Lige præcis. Jeg skal lige ham på Steam en gang. Hold kæft, det er fedt, I sidder og streamer, mand. Jamen selvfølgelig. Hvad? Altså, der var en eller anden, der kom ind og skrev til mig, at politiet var live, og så sådan, hvad fanden snakker du om? Sidde ja, du kan også se multitaskingen, er ikke lige på højeste niveau endnu, men Nogle gamer, nogen sidder og snakker med chatten sådan lidt. Det er godt nok, der er jo flere mand på arbejde. Ja, lige præcis. Det bliver vi nødt til. Vi gør, hvad vi kan. Og følge op på det. Så jeg spiller på de der klassiske HP-computer, de også har nede på biblioteket, eller hvad? Nej, altså det kan godt være, det ser sådan ud, men det er sgu nogle ganske udmærkede setups, vi har. Så med 30-70 og... Ja, nå, det er ikke helt dårlig PC, at man rykker på kontoret. Nej. Altså, det er ikke en standard PC-computer, eller politikomputer. Så det er sådan en gamer, vi selv har fået sat sammen med de ting, der ligesom kunne give sig, ikke? Easy Tag, kan du lige smide Steam-link på Whisper? Men får vi lov til at spille sammen i forhold til rank-forskel? Jeg tror ikke, jeg har en rank, nemlig. Jeg har ikke spillet matchmaking i meget lang tid. Jamen, så er det godt, at vi... Og når vi er fem mand, så er det også lige meget. så er det godt, at vi får en til at carry os også. Nej, jeg tænker, Easy Tag, han er fin. Det er altså et helt godt squad, vi har samlet her. Det er farligt. Ja, det er stærkt hold, det her. Det er folk, der er gode med virtuelle våben og rigtige våben sat sammen, så det bliver ikke bedre. True. Så med green screen er det helt ude på det der streaming setup der? Eller er det sådan noget webcam noget bare? Vi har en green screen, men vi har lige lidt... jeg kender det klassiske med. Vi har ikke rigtig lige nogen lyskilder endnu, så det ser lidt blurry ud. Jeg skal da bare lige komme forbi og så lave streaming setup til jer, eller sådan noget. Jamen, vi håber på, at vi snart får nogle lyskilder, så har vi også bestilt et streamdæk. Okay. Så, ja. Det er altså et helt godt setup, det der. Det håber vi på. Der er også interessekonflikt i at spille på T. Ja, det er der. Lige præcis. Ja. Det sker lidt, ikke? Altså, vi er vant til USP'en, ikke? Vi er ikke vant til Glock. Nej. Så det er kun i USA, at law enforcement bruger det, ikke? Så. Er det det? Jeg venter med betjent 03 nu. Jeg skal bare have en invite. Der var også noget tid siden, hvor jeg ved ikke lige, som jeg blev stoppet, men jeg blev sgu lige tjekket af nogle civilbetjente, fordi jeg sad og spillede Nintendo i min bil. For sådan 3-4 uger siden, jeg ved ikke, der er sådan en klip af det på TikTok og sådan noget. Jeg ved ikke, om I også er derinde. Vi er ikke helt på TikTok endnu, men følg med i morgen, ja. Så... Det kommer. Det er, hvad der sker, jeg tænker til ham. Så. Det var sgu meget sjovt. Du så simpelthen du spillede Nintendo, mens du kørte, eller hvad? Nej, ikke mens jeg kørte, det var fordi, at... det var meget sjovt. det er fordi, at det var, at jeg skulle IRL-stream inden for byen af. Men så mistede jeg bare nettet, fordi der var slet ikke noget... Jeg kommer nemlig op fra Aalborg, ikke? Så skulle jeg streame inden for byen af. Aalborg af! Så skulle jeg streame inden for byen af, men så havde de ikke... så var der ikke net ind omkring gaden. Og så var jeg sådan, at fuck det, jeg tager hjem. Så jeg sætter mig ud i bilen sådan 1:30, og så går der selvfølgelig nogle civilbetjente rundt, og så tjekker de der biler, der holder på P-pladsen. Jeg skal lige tjekke mig, fordi jeg går der, ung dreng, 1:30 om natten, sætter sig ind i bilen, du ved. Det ser lidt mærkeligt ud. Og så sidder jeg der med min Nintendo, og så spørger de godt nok lige, hvad jeg er ude at lave. Så havde jeg lidt, det lyder lidt som en dårlig undskyldning, men jeg tog hjem fra klubben, fordi der ikke var noget netværk. Så nu sidder jeg her på vej hjem. Så Ja, spiste den? Ja, jeg havde stream med og sådan noget der. Men jeg tror, de bedte mig godt nok lige om at stige ud i bilen en gang, og de spurgte også, om jeg var på narko. Men det var jeg heldigvis ikke. Ja. Det lyder som om, vi har gjort et godt stykke arbejde deroppe i Aalborg, vores kolleger. Det var sgu fint. Det er godt. Jamen, skal vi finde en map? Altså, er der noget? Skal vi bare alle maps, så tager vi bare et fra hver især? Altså, nu kommer jeg ligesom en god melding, ikke? Nuke er jo rimelig CT-sitet, så jeg tænker, vi har en rimelig god fordel der. Ja, altså, Nuke er med en map for os også, så det kan vi sagtens. Ja, selvfølgelig. Ja, men der er ikke noget, altså, jeg røg de fucking guld Nova 4, altså. Ej. Der er deranket. Det er altså nedtur. Ja. Den skal jeg lige op ad igen nu. Yes, skal vi bare tage Nuke, eller hvad? Ja, lad os bare køre Nuke. Ja, det vil vi gøre. Lad os. Main map. Der er Nibos gode, ikke? De kan også godt være med på Nuke. Generelt danskere er rimelig gode på Nuke, tror jeg. Ja, det er det. Nej, det er det, der trust, jeg skal lige have en vej igen. Ja, det skal jeg også. Hvad skete der? Det sker én gang hver gang. Hvad var det? Det er fordi, vi har sådan noget streamer... der er sådan noget trusted mode i CS, som vi har slået fra. Jeg vil også lige lov til at sige, i forhold til, du kan se, der kom en del kommentarer fra seere, der skriver sådan noget med, at de kan ikke se, hvordan det giver mening, politiet er til stede og gamer og sådan noget. I skal sammenligne lidt med nærpolitiet, der tager ud og spiller fodbold med i en SFO eller i en fritidsinstitution. Spiller fodbold med unge og alt muligt andet. Det er bare meget det samme, bare online. Er der ikke meget forskel om, I kommer ud på en skole, eller om I kommer ind på Twitch, jo?
Det er egentlig det samme, om man er ude at spille fodbold, ishockey eller hvad man nu kan lave med borgere, så er det bare det samme, vi gør online. For at ramme et helt andet segment, end man ellers møder derude. Du kalder easy, så... Jeg caller, okay. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Du har lige et par timer mere end os andre. Ja, men vi kører rampen. Det er vi kører rampen. Yes. Fuld flyve. Jeg tror, de booster. Gør det ikke, der er sol. Ja, bare ramt. Ja. Varmt! Simon Stahl holder trash talker. Nu skal man tænke på, at CS, det foregår jo ikke på dansk grund. Hvis serveren ikke er hostet i Danmark, så vil man ikke argumentere for, at det er dansk lovgivning, der gælder. Nej. Nice. Varmt! Altså, det er typisk ikke så meget isetag, vi carrier bare. Ja. Det er 0-2. Jeg føler også, at jeg var rent bait der i starten. Der er nogen oven på bamsen. Yes. En hell. En oven på med USP. En gang bamsen. Jeg gør ham heaven. Ja, en squeaky, en squeaky. Måske lobby. Jeg gør ham bagfra. Lobby, han er død. Hvis det er heaven. Han er død, du. Varmt! Sådan. Jamen, så kør det. En udenfor. Den er ikke kommet. Jeg lover dig, de vender ryggen til. Nej, det gør jeg også. Okay, det fik jeg sagt for hurtigt. Men. Den er ikke smuk ordentligt. Det var instant karma, det der. Nej, hvor fanden. Ud med. Hvad køber vi, eller? Klart, de ikke reagerer. Det er helt håbløst, det her. What? Jeg er blevet disconnected. Jackson tog også lidt DC, yes. Jamen, det er godt. Bliver jeg også disconnected? Ja. Lover det, de server her, de er dårlige. Der er en, der skriver, at det er klart, de ikke reagerer på info, når der ikke bliver sagt skifter. Ja, vi kunne egentlig godt spille med en vagtcentral fremadrettet. Ja, vi skal lige have set det, mand. Hvad vi skulle gøre. Jamen, vi skal have... Jamen, der er ikke... Coach er jo lige blevet blandet i CS. Det må man ikke have med til gamesene. Kun når der bliver pausen, må man snakke med dem. Nå, vildt nok. Ja, mærkelige regler. Jeg får lov til at connecte igen nu, tror jeg. Men altså, okay, var det lige hele holdet? Hvad med det andet hold? Nej, det var kun os. What? Men det kan jo ikke mene, vi alle sammen bliver disconnected. Det må være serveren eller sådan noget. Jeg føler godt lige IT-afdelingen kan hoppe ind. Men han gemmer sig. Jeg sidder på kassen, på kassen. Varmt. Ja, der er et eller andet galt der. Hell. Han løb da bare ud og var lidt spændende ham, der var han ikke det? Jo, det var snud det der. Det er ikke i tvivl om. Smukker i dobbelt der. Varmt. Ja, jeg kan bare control her. Dobbelt der. Single der. Single. Low. Åh, noget pre-fire fra ham der. Det skal han lade være med. Okay, næsten kom nogen ramme. Jeg var fremme på ham her. Ja, han kom bare frem. Skadet 52. Han kan ikke nå det. Ej, jeg kan godt spille det der. Sur. Nemt. Og vi er jo klart med ICC, ikke? Får lige drop her, easy. Varm orange, jo. Jamen, vi rusher rampe igen. Stem bagfra. Hell sidste. Altså, de er så spiller jeg så fint. Der kommer ramp. Der flasher lige. Venstre side. Ja, fuck. Sådan, 0-3. Du er guder. Det er fandme guder. Men er lige færdig med turneringen, Easy? Eller hvordan var det? Ja, jeg kom hjem fra Dubai i går. Hold da fast, så det var lige på at grinde MM. Ja. Så er det vigtige, der kommer nu. Ja. Så det var bare opvarmning til at spille med os i dag. Ja, præcis. Jamen, tillykke med det. I vandt, jeg spiller med IT-trick, og så tre betjentsøg. Ja, jeg smukker lige squeaky her. Han er måske lobby nu. Ja, der kommer en hot. Skal jeg flash her der? Flash her der. Klip. Jeg lover dig, der er to. En squeak. Ej. Main. En skulle være low. Varmeste! Okay. Au. Er en professional ham der, eller hvad sker der? Ja, det tænker jeg også, man. Sign ham en eller anden. Ja, 0-4, det tror jeg, han er. Jeg var ikke helt på det, hvad for drang de er i dem her. Noget ille i jagt, det tror jeg ikke det. Noget rampe. Jo. Plejer det ikke at være close til ham, der er højst nok? En rampe. Hvor fanden er det? Der er sådan noget... Ja, low, legendary eagle. Åh, oh, de sidder... Er det to mand der? Ved det ikke? I kassen, ikke? Oh, jeg lover dig ham der, han spiller godt. Ja. Ej, han snider. Det er helt sikkert. Hvad fanden sker der? Det er en afdeling i Klostrup, vi sidder og spiller med. Hvordan hooker op med dem? De sad og styrer på Twitch. Nå, han er oven på Ja, på bamsen. Så jeg lover, hvis politiet de var klar på Warzone, mand. Carry hårdt. Hvad er det for en turnering, der har været i Dubai egentlig? Hvad skete det igen? Nej, ikke for os. Hvad er det, de her server her, de er altså... Det er da håbløst, der.
Har de bare givet op på MM server? Det var bare main. Det var main main. Kommer en nabo ned. Det er plant. Jeg har våben, jeg kommer ned secret. Fire der har våben. Kommer ned til jer. En rampe. Ja, jeg nåede at få den plantet. Fået hvad? Jeg blev molly. Jeg ved ikke om det var for rampe måske. Ja, det var det. Jeg våben ham her eller hvad? Ja, var det godt, man. Hvorfor løber han med kniv ud? Sidste ude på site. Han er dobbelt. Varmt! Sådan, god øko. God øko. Sådan! Ja, det er fandme sige, det er fin runde, den er. Nice place. Easy. Ja. Og Jax, for den sags skyld. Det er godt. Det er hard carry, det her. Godt spillet 0-4, tak. Ja. Fik du også en eller hvad, 4? Ej, vi fik bomben blandet. Okay. Oven i en molly. Men jeg nåede det lige. Jeg kunne bare se, hvordan mit liv de bare tikkede ned. Men jeg nåede det. Ja. Jeg ved ikke lige, hvorfor han løb ud med kniv mod en pistol. Det var godt nok lige mod nok. Det var lige, han var lige cocky nok. Ja, han tror godt nok lige om ude af front. De fik lige momentum for et øjeblik, men nej. Men fin C-site. Jeg plejer at sige sådan, nuke det sådan 12-3 map til CT. Jamen så er den jo hjemme nu jo. Ja, det vil jeg også sige. Skal vi så bare tage bare runder nu, eller hvad? Ja, lad os bare troll resten af headline så. kniv fight midt. Så kører vi. Hvorfor kan I ikke bare bruge gamertags inde i stedet for sådan 0-2 og 0-4 og sådan noget? Ja, men det er mere så folk de rent faktisk kan se, at det er også. Altså man kunne selvfølgelig også godt lære gamertag at kende, men garage. Venstre side. Hallo. Jeg får lige en nade her. Jeg ved. En til vand. Nå, jeg har ikke noget armor. Ja, plus. Det kan ske i chat. Ja, ja. Flasher de over ude udenfor her. Okay. Sæt ild til snyderen. Der er en garage, er der ikke? Ja, bag blå. En squeaky pushet gennem rampen her. Hallo, ja, vi bare skal hernede. Vi skal bare ned nu. Ned nu. Jo, mange ovenpå, var det en? Ja, en hold ved den her. Kom med squeak. Holdet den. Jeg kan nok op med Kevlar. Ja, det er det. Åh, oh, en rampe. Ja, ja, lige meget. Jeg skal gå med ind og planter. Oh, en over vent den, en er kommet secret. Hurtigt. Og en rampe. Rampe en. Venstre side rampe. Yes, Kønig, der skal gøre det sammen. Ja, der er jo ikke andet med serverne. Der er ikke andet med serverne, der er helt galt. Sidste er ude mod double doors. Nå, han er low. Godt spillet. Jeg lover dig, jeg ikke har noget armor. Glem, jeg skulle lige. Sygt, at den skadede så meget ting. Er nogen, der skal AV? Ja, jeg tager da gerne en AV, altså. Jeg lige flække nogen. Hvem er main over på stationen? Jamen, det er jo nok 0-3 her. Det er nok 0-3, ja. Det må jeg give ham. Ja, okay. 04, han er main bomb planter. Main baiter. Main baiter, ja. Det er vigtigt at have nogle af dem, ikke? Har I så alle sammen taget sådan en diffuse-kursus? Hvordan diffuser man? Ja. Høj ude i art også. Væk igen, høj. A-side på hver sådan rimelig... A-side nu. Jeg ligger udenfor, jeg henter på. Han er stadig ude i art. Under heaven. Han bor kom heaven nu. Jeg er på vej mod A. Så er der ja. Men, det var svært, eller? Kan I bombkoden i hovedet? Tak for 9 måneder, Johansen og Game Machias, tak for 9 måneder. Nej. Nå, okay. Kan du? Nej, eller i nogen af dem, tror jeg. Nogen af cifrene kan jeg. Men, starter med 5, tror jeg, ikke? Er det ikke sådan noget 5-3-8 eller et eller andet? Jeg kan nogen af dem. Bare sådan sekvenserne, men kan ikke huske uden noget. Nej. Det er noget rimelig vigtigt, hvis man skal debute på dem. Jo, det er rigtigt. Spiller I firma CS? Svær ikke. Varmt. Er rampen åben så, eller hvad? Ja, det tror jeg. Ja, det virker som om du er rimelig varmt deroppe. Stadig en heaven. Ja, lækket. 16 HP. Han er sejt noget, ikke? Ja, en dildo og en heaven på A. Ja, back. Big 2 A. Kører B måske. Ja. Jeg har ikke bundet. Ligger i main. Bakker op, ja. Bakker op. Jamen var han ikke med? Høj? Nej, han var på siloerne. Jamen der var to. Den anden var floor. Den anden var floor. Ja, okay. Sidste er low. 16 HP. Pas på dør her. Ja, han er ved squeaky. Nej, der lige der. Det gør jeg ikke. Men en var der. Kan vi bare i? Vi kan på højre. Kan på højre, den der smoke der. Spam lidt i smoken, så skyder du ham. Kom bare ind og planter. Der er stadig ikke der. Hvad er Easy? Man skulle næsten tro, du havde spillet det. Før vi se sådan nogle. Han er der. Ja. Nå,
Der er hold hot 4. Han er bamse. Ikke der. Du kan bare frame om 4. Gennem. Så ved. Og der er han ikke. Ja, ja. Sådan. Jo. 4 tab til game der. Raft! Kan jeg få drop? Ja, jeg kan smide. 0-3, du får op her. Yes, jeg får rank efter det game her. Hvis vi vinder selvfølgelig. Oh, nej. Det gør vi. Jeg tænker, jeg rusher der igen her. Se hvad der sker. Vi kommer forhåbentlig også tilbage i MG. Yo, Jack Stein med 100 kroner! Hvem må han være? Mulde og Heaven er. Nej, der er flere, der gør. Spukker main. Tak for det, Jack Stein for 100 kroner. Jeg ved ikke lige, hvem du er, men er du ikke flink? Jeg er lækker. Ja, det er I set formentlig. Jeg tænder 0-3 ude. Altså, der var en, der stod lige ved sådan, at man har skød der ikke, så det var vel fint nok. De her server her, de er altså... Ej, det er ikke, det var så dårligt. Der er ingen tid siden, jeg spillede med dem. Ej, men jeg vil også sige, det er ekstremt slemt i dag. Ud foran main. Ja. Tænker bare, at vi skal have en Ash Portal. Ja, det kan jo godt være, at vi skal rykke os derover på et tidspunkt. Ej, hvor den? Ikke nu, men altså, det kan man jo hurtigt. Det kan man hurtigt få. Ja, ikke? Kan du have drop, Og er den AB der, Jax? Ja, så. Der er Palle skævebrud her. Ligger der en nice. Får jeg lige skin der. Det er alt det beslaglagt nede fra kælderen. Nede fra kostrummet. Ja, ja. Der er to ramp. Ja, ramp, så er det sidste to rampe. Bare en plant. Den er til main. Og jeg har din heaven. Han er ude. Ramt. Sidste kom heaven også. Lyder det til. Han er holdt. Ja. Jeg fik en af Molly. Ja, det er helt mærk varme. Vi har kastet. Var de dårlige begge to, eller hvad? Ja, rampe. Lige får en flash i nakken. Varmt. Ligger en AV dernede ved sin orden. Nu skal vi prøve at søge dernede, ikke? Ja, jeg spiller med politimand. Det er sgu sjovt. Det er dejligt at have 18 point, hvor de 14 af dem, det er bombplads. Det er fint. Du skal ikke være ked af, jeg er været lige så dårlig som dig, Oliver. Ej, det er ikke lige det bedste game, jeg har lige nu, må jeg sige. Det var bedre sidste game. Ja, der er niveauet måske heller ikke helt så højt. En ud foran main her. Hot. Får man også MVP med det, hvis man defuser bomben? I virkeligheden? Ja, det gør man. Ja, det gør man. Ellers. Og selvom der er en eller anden, der gør alt arbejdet. Nej, hvis der er en, der har skudt 4, tror jeg. Jeg tror, Kotte går der. Hvis nogen har skudt 4, så tror du, at gemme pæn. Nå, okay. What the f***? Skal vi køre af her, eller hvad er planen? Altså, der er en oppe i heaven, inde på A. Det kan jeg også se. Ah, men var det utroligt. Jeg lover dig, at jeg jumper ham. Bare H i ham. Er der også en outside? Nå, outside er høj. Nej, man. In timing. På den sidste. Han var udenfor. Han var udenfor, ja. Yes, det er Kenning kan til 100 kroner. Det var ikke Kenning. Han kommer rampe. Det er også svært at være god med en probeholdet. Lige tag, han leger med ham. Okay. Ej, hvor kan det blive flot det her. Ja. Jeg lover dig, han ender op der. Han nakker ham, jeg kommer og nakker. Åh, var det stærkt. Nice. Var det godt, Easy. Hvor stod han i forhold til det? Hvor hvem stod? Du stod bag kassen på rampen. Nå, du var bag kassen? Ja, okay. Gem sig bare bag kassen. Det er MM'en er det bedste, ikke? Hold for fast. Nej, det er godt. Det er godt. Hvor plejer du at spille, Lise? Over det hele. Jeg har spillet. Det var der brug for dig, ikke? Bare rotationen her, så kan jeg være lidt rundt omkring. Så fint. Jeg går rampe bedst, så. Hold fire rush ramp. Så jeg starter lige med at rampe her. Jeg starter lige to rampe her. Nå, der er det åbnet. Ja, det er ikke udenfor. Utroligt. Oven på main. Do. En lobby. Flere lobby. Outside er clear. Yep, der kommer main her. Ej, så har jeg DC her igen, mand. En lobby. Så er nice. Sidste lobby. Woohoo! Nice, så nakket. Jeg har 12 HP, han kunne ikke ramme mig. Så kommer du bare og tager mit, kommer du og kødstiler mig. Easy tag. Ah, altså, bror, jeg havde fået det headshot der, hvis du ikke kom flyvende ind og nakkede det. Er det ikke noget, man selv holder? Hvis du vil have det, ikke? I mit os. Ja, det er fint, jeg er inde. Okay. Nej. Plante. Jeg nåede det, Jeg burde jo have 13 kills, men to gange, så skal jeg jo dø, ikke? På grund af DC, det er jo irriterende. Ja, så kommer undskyldningerne. Ja, men altså, de kommer. Ja, de er nede på site.
Ah, hvor det stærkt, det der Jax. Super Jax. Varmt. Ja, det var faktisk varmt. Ved du, hvor sidste var? Der var sikkert inde bag en smoke et eller andet sted. Smunk. Ja, jeg tror sidste måske jeg har lavet et eller andet sted. Single. Sådan. Syyyyyy! Ja, ah, det er nemt. Har I hende bare brugt slide ude på kontoret? Stationen? Nej. Nej, det har vi faktisk ikke. Kritiske forhold. Ja, jeg tror så også, jeg har godt nok været nede ved grænsen og hente dem, men jeg kan ikke finde dem sådan nogle steder i Danmark. Jeg købte i forgårs. Jamen ikke som light? I Faxa. Jeg synes jo kun, man kan finde dem i light. Ja, det synes jeg faktisk også. Jamen det er sådan lidt 50-50, for enten så har de dem light, eller så har de dem med sukker. Jeg har ikke begge ting begge steder. En til udenfor. To. Jeg tror en over på siloen og en ude. Ja. Han der fik et ding der, jeg kan godt høre. Kobe! Yes! Wow, fuck man. Ja. Hvorhenne, fire? Han er indenfor. Lige træk på at knife ham. Hey! Vanvittige scener, I bliver flashet. Går du rundt uden bagbremser? Selvfølgelig er det en 50-50. Nej, fordi de skulle gerne have begge varianter. De skal både have med og uden sukker. Så er det bare spændt bort. Men det er rent 50-50, om du går ind i butikker, så har de enten den ene eller den anden. Nej, der er smidt i en, der lever, så er det ikke så. Ja, det er nok også. En ude. To. Baby. En low. Det kom. Nice. En til. Is a good at the ring? Yes.